Mikse vil gerne have bolden modsat helt blankt over. Frøkjær driver den videre, så mulighed her til OB. Det lugter 3-0, og det bliver deres! Super! Sat ind! Godt defensivt. Tonkia. Det er godt løb, der kommer for Kikovic. Altså den her kontratrussel, det er et kæmpe våben for OB. Tonkia får bolden lidt tilfældig med sig. Spillet Rosenborg umiddelbart efter. Ja, det er den anden ende af tabellen. Tonja med en fin afslutning for OB. Det er godt. Ja, Kostrup. Kasper Winther mister den. Tonja. Så han gør ned mod baglinjen. Kommer også fri til det. Er det lige før. Best Stamenic. Får ikke helt nok bold. Og måske også sammen med det en vanskelig bane. Tonkjær fortsætter. Tonkjær. Det er meget godt det her. Sin far, der er ude i en stor chance. Sparker ved siden af bolden. Det er fedt, at man... Tibali. Og der kommer Tonkjær. Over. Stor mulighed for Italien.